Det er jo sådan, at herhjemme hos Tally, der er der rigtig mange faste traditioner. En af dem, det er, hver gang der bliver åbnet en flaske bobler, så bliver der holdt en tale. Ej, altså. Okay. Kære kammerater, hold fast i dine livsværdier. Gå ikke på kompromis med lykken. Husk at lege hver eneste dag. God aften og gode orgasmer. Let's go. It's talk show. Give it to me, give it to me. Jeg er ikke tryg, hvis ikke vi starter med næsepudning. En næsebrydning? Næsepudning. Næsepudning? Ja, så hun starter med den der nu. Og så starter på dig. Og fuck shit. Du er ikke tryg, hvis du starter med en næsepudning. Nej. Oh, du kommer der drik, du kommer der drik. Du havde ret? Nej! Ja, det havde jeg sgu da! Ja, du havde ret! Ja! Når jeg på et eller andet tidspunkt er død, så vil jeg faktisk gerne ligge sådan lidt lunt og lækkert, måske sådan lidt, der må godt gerne være noget musik og altså... Ja, vil du støbes ned i gulvet på en klub, eller hvad tænker du? Gerne. Det synes jeg faktisk var en meget fed idé, altså. Ja, og så været sådan under, så du kan kigge under skørterne, eller hvad? Ja, det er det, vi er. Lad os få gang i denne fest. Lad os lave noget støj, jeg går ikke ind, så længe der ild i min røg. Jeg synes, kreativitet er meget, meget interessant i forhold til at se det over et helt liv, hvor du ikke kan blive ved med at gå til det med et nyt greb. Det som om, at is og sne har gjort mig helt forstenet. Hyre over landet, bider ind til benet. Alting går i knude. Jeg var meget ung og fik det så dårligt, at jeg faktisk ikke, altså nu bliver det dystert, men jeg vil faktisk ikke leve mere. Og der tog jeg altså helt sådan film i scene, tager jeg et skov og smider det væk og får den her, og jeg vil virkelig gerne leve, og det skal være på min måde og med gode mennesker og med gå efter altså glæde. Det er i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig godt, at du er her i dag. Det er meget, meget, meget vigtigt. Der sker jo noget med os, når det er, vi pludselig kommer ud. Der skal man jo være lidt kreativ med sig selv. Og enten så kan man gå i stå, eller så kan man gøre noget. Hvad gør du? Ja. Så laver noget andet, lad mig sige det på den måde. Eller prøver at finde på noget nyt. Eller kigger på mit liv og tænker, hvordan, som du siger, hvordan kan jeg gå over eller under? Eller hvad kan jeg gøre? Jeg kan ikke bare være en person. Jeg kender en mand i USA, som der faktisk har fundet lykken for ham, og han har virkelig, virkelig gjort det godt. Han hedder Doc Antle, og han er fra Tiger King, så prøv lige at se med. Hey, Doc Antle here from the Myrtle Beach Safari and that crazy show, The Tiger King. Hey, Tali, I'm so glad to be out here on your show today. I'm glad to be on your show, Tali, and I hope that everything is going splendid. Yes, indeed. Woo! All right. Hope all's going great for you guys there. Peace and love. Det var nemlig Doc Antle fra Tiger King. Jeg har boet hos ham i 3 uger. Jamen, var du kæreste? Nej, han har rigeligt. Jamen, har han ikke flere koner? Jo. Så du var en af dem? Ja, han er ikke min type. Nå. Jeg er mere til dyr, skulle jeg til at sige. Nej, jeg er jo glad for dyr. Ja. Nej, stop. Tally's talk show. If you don't know, here we go.